når man arbejder med demens, der er jo ikke nogen egentlig facitliste. Ofte der står jeg i en situation, hvor jeg tænker, hvad gør jeg egentlig her? Linda, hun skulle op til Oda. Oda var blevet visiteret hjælp til rengøring hver uge. Når Linda kom op til Oda, så blev der sagt, hvad skal du her? Jeg behøver ikke nogen hjælp. Linda havde svært ved at gå derfra, fordi at hun godt vidste, at hun skulle ind og give en hånd til rengøring. Hun ringede så og spurgte, hvad jeg ville gøre. Så siger jeg, vi prøver da med en kage. Vi troppede så op hos Oda og bankede på, og Oda hun åbner døren på klem og siger, hvem er det? Og jeg svarer Oda, det er også nede fra kommunen, og vi har taget et stykke kage med, Oda. Det lyder da dejligt. Kom indenfor. Og der gik ikke længe, så blev teen serveret, og Linda hun fik gjort rent. Den er lækker. For mig der handler faglighed om at se muligheder frem for begrænsninger. Og så er det egentlig rart at arbejde i en organisation, hvor det er muligt at tænke alternativt.